når du tager røntgenbilleder på klinikken, skal udstyret være effektivt, og billedkvaliteten skal være i top. Dyr VistaScan er en kompakt og hygiejnisk fosforpladescanner, som sikrer dig en suveræn og skarp billedkvalitet. Billederne kan åbnes direkte på skærmen i Dental Suite X-Ray, så du har dem med det samme, når du sidder med patienten. Det er meget brugervenligt, så for os der er det virkelig et spørgsmål om, at det skal være rigtig simpelt, nemt tilgængeligt, og så også det der med, at der skal ikke være for mange fejl. Har man ikke en helt top-tunet kvalitet, så er der jo alle de der redskaber derinde, der kan gøre, at man kan stille skarpt på et ene område, eller man kan gå ind og lege med kontraster, der gør, at man meget nemmere kan diagnostisere. Fordelen ved, at X-Ray er integreret i Dental Suite, er, at vi ikke skal ud og åbne et andet program for at komme frem til vores billeder. Det ligger simpelthen i journalen i Dental Suite. Det hele hænger sammen, uden at det er de store problemer for os.